Så vi hoppet i studiet igen til en lille tech talk, og denne gang er jeg hoppet i studiet med Preben Aasen, som er en sjælden gæst heroppe, men i dag har vi valgt at tale om noget, der hedder Haupa, et nyt medlem af familien. Der må jeg rette dig, Mogens. Ja. Nyt medlem er det ikke helt. Haupa er etableret i Tyskland i 1961. Familieejet, etableret af Hans Udo Pass, der er i navnet Haupa, og bliver i dag drevet af anden generation, Jens Ole Pass. Historien omkring Jens Oles navn er, at faren mente, at hvis man skulle ud over de tyske grænser, så skulle man have et navn, der klingede måske lidt mere nordisk, og det er Jens Ole. Så de satte sig simpelthen på eksport til Norden? Allerede i 61. Det er fremsynet. Det er jo en historie, vi kender lidt her fra Væksø også. Ja, fremsynet. Men man kan sige, at de er nye for os, for vi har først lige startet et samarbejde sammen med Haupa her i løbet af 24. Og kan du ikke fortælle lidt omkring, hvad er det Haupa designer og sælger? Haupa er kendt worldwide for at levere værktøj af høj kvalitet. Ja. Og det er altså presværktøj, som vi fra Væksøs side fokuserer på nu, men lige så meget standardværktøj og alt det værktøj, der kan bruges rundt om på byggepladser. Det kunne være arbejdslys, noget så basalt som mureskeer. Deres program er ret omfattende og består af ca. 7.000 varenumre. Du har taget noget presværktøj med i dag her. Kan du fortælle lidt om, hvad det kan? Og nu er jeg installatør. Jeg har jo brugt noget andet i mange år. Det vil sige, jeg har kabelsko eller samleled til noget andet fabrikat. Hvad gør jeg så? Jamen, vælger du en Haupa-maskine eller en Haupa-presforbinder, så sikrer Haupa, at det virker på tværs af leverandører. Så det vi lige har her, det er hydrauliske maskiner på 6 ton, enten dornpres eller til bakkeindsatse. Det vil virke på tværs af leverandører. Så har man fra en anden leverandør, er det ikke noget problem at gå over til Haupa som værktøj. Eller den anden vej rundt. Tag presforbinder og udskift med Haupa. Nu er det mange år siden, jeg har været elektriker. Kan jeg godt lide røbe mellem os med grå hår, måske. Det kan ses. Det er gang i 80'erne, der havde vi jo slet ikke akkumaskiner. Der var sådan noget, det var enten hydraulisk eller med håndkraft, ikke? Men jeg kan ikke huske det der med dornpres. Hvad er forskellen på det? Vi havde jo altid de der værktøj, eller indsatser til vores maskiner, dengang jeg var elektriker. Ja. Hvad er det med dornpres? Hvad er det for noget? Dornpres kommer egentlig af, at kan man sige, tværsnittet på kobberledere primært ændrer sig lidt. Alt efter hvor ren kobber man bruger, så kan tværsnittet ændre sig. Når man bruger sekskantspres, så er det jo et pres, som opnås, når bakkerne møder hinanden. Så det vil sige, at der er ingen fleksibilitet i forhold til, hvis lederen afviger med, lad os sige, 5%. Så dornpressen i det her tilfælde trykker med 6 ton, og når den har opnået sit tryk på 6 ton, så kan den udløses og trækkes tilbage. Så slipper den selv, eller? Det gør man manuelt på den her maskine. Okay, ja. Men så ideen i det er, at man opnår en sikrere forbindelse i virkeligheden. Okay. Hvis jeg har nogle gamle, kæber, eller hvad kalder man det, værktøjet? Presbakker. Presbakkerne. Ja. Passer de så i her? Er det sådan din nummerede? Ja, der findes både, kan man sige, standard presbakker, din presbakker, forskellige størrelser, som man kan sige, hvor at standarden på tværs af leverandører er standardiseret. Ja. Så matricer fra andre leverandører og vice versa passer i maskinerne. Der er jo sket mange ændringer med kabler over de seneste år. Nu siger jeg seneste år, måske de seneste 10 eller 15 år. Fra massive kabler til flere korede kabler til alu til alt muligt andet. Hvis man har sådan det, man kalder en klasse 5 pres, man skal lave med en flerkoret kabel, hvad vil du anbefale? Hvilken presteknik vil du anbefale der? Så vil man til hver en tid bruge dornpres. Og hvis man ikke bruger dornpres, så skal man bruge din nummerede sekskantspresning. Man kan simpelthen ikke bruge almindelig standard sekskantspresning. Fordi det ikke presser ikke godt nok, eller? Men det er det, jeg siger, at når du har en mangetrådet leder, så kræver presningsformen, at man laver dornpresning. Okay. Hvis man er i tvivl om sådan noget, så er det mit indtryk, at vi har mange her ombord hos Væksø, der kan hjælpe til med at give gode råd omkring presning. Ja. Og vi får, vil jeg ikke sige ugenligt, men vi får jævnligt henvendelser fra installatører, som lige skal have bekræftet, har vi lavet det rigtigt, og tit og ofte må vi jo desværre sige, I har presset forkert. Og det er jo ikke noget, vi som leverandør af de her ting kan afvige fra. Så har man lavet noget forkert, som angår presninger, så bliver man nødt til at ændre det. Man kan sige, at det værste, der kan ske, det er jo, at en kabelsko i en tavle, den overopheder og ender med at brænde en tavle af.
eller løs forbindelse eller noget af det. Ja, lige præcis. Nu er det jo helt nyt, og som udgangspunkt er jeg jo skeptisk med nyt, så jeg vil godt sætte mig ind i nye ting. Hvis jeg skal sætte mig ind i noget omkring Havpa og hele serien af værktøj, og hvad Växjö ellers kan levere fra Havpa, hvad gør jeg der? Så går du ind på vores hjemmeside, www.växjö.dk, ind under installationsfanen, og der ligger alt katalogmateriale, og der ligger alle yderligere informationer om værktøjerne. Er man så specifik, at man vil vide, om vi har noget på lager, så går man ind i vores webportal, hvor vi har oprettet ca. 3.000 Havpa på varenummer. Okay. Og der vil være en indikation af, om det er på lager eller ikke er på lager? Der vil være en indikation af, om det er, okay. Det er enten mærket rødt eller grønt. Okay. Top. Batteri, service, alt sådan noget. Hvis man skal have serviceret sådan et værktøj, hvad gør man der? Som det er nu, der bliver det sendt til Tyskland. Ja. De har deres eget servicecenter nede i Ramstein, som jo er den her by i Tyskland, som er kendt for at være værktøjsproducerende. Så alt med service vil foregå der. Ja, det ligger jo i Tyskland et sted, hvor rigtig mange værktøjsproducenter holder til, fordi der er gamle jernminer og sådan noget, så der er tradition for at lave kvalitetsværktøjer, ikke? Så vi får det serviceret i Tyskland og så tilbage igen. Ja. Okay. Jamen, jeg tror, vi takker her. Hvis I kan lide mere indhold af den her kaliber, jamen så like og subscribe, så laver vi flere af den her type Tech Talks. Det er motiverende, hvis der er nogen af jer, der lige giver lyd fra jer. Tusind tak for denne gang, og så ses vi en anden gang her i studiet. Hej.